Michael Scherling igen her i en programserie, som handler om meditation. Den her video kommer til at handle lidt om det tomme sind, mushin på japansk, eller shunyata på sanskrit. Det er en kvalitet i sindet, som vi er født med. Den her kvalitet, hvor vi ikke har en indre dialog og en masse tankeprocesser, men er fuldstændig til stede i det, der er. Og det er sådan en form for tomhedstilstand, kan vi sige. Tomheden er et kæmpe potentiale. Hvis kroppen er fyldt, så kan jeg jo ikke fylde mere ind i kroppen. Så i det øjeblik, jeg tømmer den, og den er tom, så er der mulighed for nyt. Shunyata, eller mushin, altså det her tomme sind, anses for at være et højt ideal. Det er ikke fordi, vi aldrig skal have tanker. Vi mennesker er født med en kæmpe evne til kognitive processer, hukommelse, kæde ting sammen, og det vil være fuldstændig sindssygt at ønske sig at fjerne den evne, som evolutionen gennem millioner af år har været med til at skabe i os mennesker, altså evnen til at kunne tænke. Det er også en utopi at fjerne tanker. Vi kan komme ind, hvis vi virkelig har praktiseret i lang nok tid og taget vores praksis seriøst, så kan vi komme til tilstande, hvor vi er tanketomme og bare er. Sådan her. Men lige så snart vi går ud af meditationen, lige så snart vi lever liv og interagerer med andre mennesker, så er det naturligt, at der kører tankeprocesser. Det er både naturligt, og det er også ønskværdigt. Jeg slukker lige for den her, der er sådan pop-up på computeren. Ja, så shunyata virker muligvis som noget voldsomt imponerende, at jeg skal kunne tømme mit sind for tanker og det at dømme og have forudfattede holdninger og meninger om ting og sager, men bare være helt til stede i nuet, helt uden tanker, bare helt nærværende, tomt på den måde. Det kan lyde imponerende, men det imponerende er ikke shunyata i den forstand, at det er et kæmpestort bjerg at bestige, noget der er svært at opnå, men faktisk den grund til, det er svært at opnå, er, fordi det er super subtilt. Subtilt virkelig, fordi ja, det er en form for et bjerg. Og det kræver faktisk, at jeg til et vist niveau føler mig tryg og sikker. Virkelig har en jordforbindelse og en urokkelighed, en uforstyrrethed og en klarhed i mit sind, som gør, at der er fred og ro nok derinde til, at jeg tør ikke at tænke noget og være her, hvor jeg er. Så shunyata, mushin, det tomme sind. Meget svært for vesterlændinge og nogle gange forstå, og i virkeligheden kan det ikke forstås. Jeg ved ikke, hvad det tomme sind er. Jeg kan ikke sige så mange ord omkring det. Og det er ikke vigtigt. Det, der er omkring det, er, at du ved, at du er på rette vej i din meditation, når tankerne ikke kommer 1000 gange i sekundet, men måske bare kommer nogle få gange i sekundet. At der kører lidt færre tanketog igennem, og når din tilbøjelighed til at hægte dig på de her tanker, du kan se tanken som en ring, og så er det en krog, du kan slå i, og det sker ubevidst mange gange, men på et tidspunkt kan du bevidst vælge at lade de her tankeringe glide forbi, uden at slå krogen i dem. Så vil de stadig være der, men de vil være mindre styrende for din adfærd, fordi du ikke forfølger dem på samme måde. Så er der lidt distance, der er lidt mere tomhed i forhold til tankerne. Så ja, det er lige den korte version omkring
shunyata, som vil være en af de kvaliteter, som du også vil opleve mere og mere af i forbindelse med dine meditationer. Michael Tjerling her fra Keep Breathing Over and Out.